er det, du har slæbt med deroppe? Sådan en 3 liters dunk pap. Discount svin. Dunken og smager sikkert af rævepis. Altså, har I ingen stil, altså. Fy for helvede, hvor jeg hader færdige mennesker, altså. Nå, skide være med det. Velkommen alligevel her til noget frygten Olivia Slot. Jeg tænkte jeg lige lidt, altså forbandet hooligans, jo ikke til fodboldkamp. Jeg lige lidt stil. Jeg er hendes noget Olivias fornemmeste tjener, Malvolio. Ja, nu må I sgu godt klappe. Jeg ved godt, det er svært, når man også skal sidde og drikke sådan en ølbom, altså man kan jo lige gå hen og sætte den fra sig derøjne. Hun kommer lige om lidt, og så vil jeg gerne have, at I alle sammen opfører jer anstændigt og ædrueligt, særligt dig, unge dame. Ja, for hun er ked af det. Hun er i sorg. Hun sørger over sin døde bror. Hun er pisse ked af det, altså. Og hvis ikke I opfører jer ordentligt, så får I fandme mig bestille. Ja, det kunne du godt tænke dig, hva'? Ja. Perverse svin. Nej, det bliver der sgu ikke noget af her. For mit hjerte, det tilhører noget i frygten Olivia. Jeg har faktisk hørt rygter om, at hun har en svaghed for mig. Ja. Hun er pissevild med mig.